Vi vil bede sammen. Kære Herre, indimellem oplever vi, at du er tavs og virker afvisende. Vi ved, at du er Gud, og vi har ikke ret til noget. Men vi slipper dig ikke, før du velsigner os. Og derfor beder vi dig i dag, Herre, forbarm dig over os. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Jesus gik bort derfra og drog til områderne ved Tyrus og Sidon. Og se, en kananæisk kvinde kom fra den samme egn og råbte, forbarm dig over mig, Herre Davids søn. Min datter plages slemt af en dæmon. Men han svarede hende ikke et ord. Og hans disciple kom hen og bad ham, send hende væk, hun råber efter os. Han svarede, jeg er ikke sendt til andre, end til de fortabte får af Israels hus. Men hun kom og kastede sig ned for ham og bad, Herre, hjælp mig. Han sagde, det er ikke rigtigt at tage børnenes brød og give det til de små hunde. Men hun svarede, jo, herre, for de små hunde æder der af de smuler, som falder fra deres herres bord. Da sagde Jesus til hende, kvinde, din tro er stor. Det skal ske dig, som du vil. Og i samme øjeblik blev hendes datter rask. Amen. Min svoger er hundeejer, ligesom jeg er. Og til den årlige familiefrokost, julefrokost, så lavede han for et par år siden en quiz, som hed Hunde i Bibelen. Det giver faktisk mening, for der står mere om hunde i Bibelen, end man skulle tro. Men man må bare sige, at hunde er vokset meget i status siden bibelsk tid. I dag er de vokset til at blive kaldt for menneskets bedste ven, men sådan var de ikke dengang. Og når Jesus sammenligner den her desperate kvinde, den her mor, med de små hunde, så er det virkelig ikke flatterende, sådan nogle små søde hundevalpe. Det er en fornærmelse, det er en krænkelse. Ja, vel nærmest lige til et opslag for et nyt MeToo-opslag på Facebook. Hun er jo en stakkel, og hun har alle odds imod sig, efter datidens målestok. Hun er kananæer, i dag vil vi vel sige arabisk-palæstinenser, foragtet af jøderne, så er hun hedning. Og den slags talte en from jøde ikke med, og slet ikke en rabbi som Jesus. Så har hun en dæmonplaget datter, og så er hun en fremmed og en kvinde. Kort sagt, Jesus handler faktisk efter bogen, når han slet ikke vil beskæftige sig med hende. Det vil også regnes som at være under hans værdighed. Og så bliver hun sammenlignet med en hund. Og hund, det var virkelig ikke på Jesus tid noget positivt. Hunde var frygtet og foragtet. Gøgende og beskidte kødere, der roder i affald og spiser ådsler. Det forbløffende er hendes dristighed. Og hendes udholdenhed. Hun bliver ved. Og i stedet for at reagere fornærmet, eller reagere, som vi ville gøre i vores rettighedsbaserede kultur her i Vesten, og sige, hvad bilder du dig ind? Og så pukke på vores egen værdighed og godhed og hæve det. Det har jeg krav på. Hør på mig. Det gør hun ikke. Hun ved nemlig godt, at hun slet ikke opfylder de nødvendige religiøse og moralske og kulturelt betingede krav for at forvente noget som helst af en jødisk rabbi. Men hun standser ikke. Hun klør på, bider skammen i sig. Og så beder hun en bøn, som Jesus ikke kan overhøre. En del af forklaringen er selvfølgelig, at hun er mor til et sygt barn. Du ved godt, hvis vi sådan tog en skala, ikke? Også, så er der kujoner, og så er der også almindelige mennesker, og så er der helte, og så er der mødre, der har et sygt barn. For
Normalt optræder forældre slet ikke på den her skala fra fejhed til mod. Men hvis et barn er sygt, så vil mor og forhåbentlig også far gøre hvad som helst, hvad der er nødvendigt for at redde det. Uanset om du er frygtsom eller stridbart menneske, så er din personlighed slet ikke relevant i den sammenhæng. Du tænker dig ikke om to gange, du gør bare, hvad situationen kræver. Et lille kuriosum, da min bror fik et barn, der havde nogle særlige behov, så meldte han sig ind i Socialdemokratiet for at påvirke den socialdemokratiske borgmester. Det er da et udtryk for, at man gør, hvad situationen kræver. Men der er mere end forældrepsykologi bag hendes stædighed og villighed til at bide skammen og fornærmelsen i sig. Hun er nemlig slet ikke optaget af sine rettigheder, for dem har hun ikke. Hun ser i virkeligheden dybere i, hvem Jesus er, bag tavsheden og bag den tilsyneladende afvisning. Og hun hører rigtigt, da Jesus jo i virkeligheden fortæller hende en lille lignelse. Da Jesus han siger, men det er ikke rigtigt at tage børnenes brød og give det til de små hunde, så bruger Jesus jo en lignelse. Brødet, det er Guds indgreb og frelse. Det skal gives til børnene, altså til jøderne, Guds udvalgte folk, ikke til hundene, ikke til hedningerne. Ikke endnu i hvert fald. Men hun hører her i en kombination af godt nok en udfordring, men også et tilbud i Jesu lignelse. Og så griber hun den mulighed. Hun siger egentlig, hun køber sammenligningen med at være en hund, og så siger hun, ja, men så lad mig bare være så, som en af de her små hunde. Men de spiser dig også af de krummer, som man fejrer af bordet, når man har spist. Det hun jo i virkeligheden siger, det er, well, jeg og min datter, vi er nok en af de små hunde, og vi har ikke vores plads her ved bordet, men det er nok for os. Det er mere end nok for os, hvis vi bare får en krumme af det, som det veldækkede bord, som du dækker, Jesus. For bare en krumme fra dit bord, bare en smule, det er nok for mig. Læg mærke til, hvad hun ikke siger. Hun siger ikke til Jesus, giv mig, hvad jeg fortjener på grund af min godhed. Hun siger, giv mig, hvad jeg ikke fortjener på grund af din godhed. For jeg kan ikke klare mig uden. Og den bøn kan Jesus ikke afvise. Den kan han ikke overhøre. Og det kan han ikke, fordi det er troens bøn. Troen, som ikke beder ud af et overskud, men af et underskud. Beder ikke om, hvad jeg fortjener, men hvad jeg ikke fortjener. Beder om, hvad jeg kun kan modtage af nåde. Herre, forbarm dig over mig. Og den bøn betegner Jesus som en stor tro. Hvad er egentlig en stor tro? Er det en stærk og en overbevist, en oplyst tro? Nej. Den store tro er stor, fordi det er troen på en stor frelser, der viser en ufattelig stor nåde. Og du må virkelig høre det her, for hele evangeliet ligger gemt, hele evangeliets hemmelighed og skat ligger gemt i hendes måde at henvende sig til Jesus på. For vi bliver ikke bønhørt, fordi vi har ret til det, eller fordi vi har gjort os fortjent til det, men vi bliver bønhørt af Guds godhed, nåde og barmhjertighed. Når vi hører om Guds nåde og barmhjertighed, så ligger der jo også en afsløring i det, at vi har brug for nåde og brug for barmhjertighed. Og vi kan afslå Guds nåde ved at sige, nej tak, jeg er god nok uden dig, jeg behøver dig ikke. Men vi kan faktisk også afslå Guds nåde ved at sige, nej nej, den er jeg slet ikke værdig til. Men det er heller ikke tro og ikke ture at tage imod det, som jeg ikke er værdig til. For kvinden kunne med rette, ligesom du og jeg, sige, jeg er jo ikke værdig til at bede om noget som helst. Jeg er uren og syndig. Ja, det er vi. Vi er mere urene og syndige, end vi nogensinde kommer til at indse.
men vi er samtidig også mere elsket og accepteret, end vi nogensinde havde turet håbe på eller kunne forestille os. For troen viser sig nemlig, at vi ikke har fokus på, hvem vi er, men hvem Gud er, og hvem vi er i hans øjne, nemlig værdifulde. I dag kunne vi også have standset meget for bøn, og det at opleve, at det er som om Gud er tavs, at han er afvisende, som om han tøver, når jeg beder om noget. Det bliver ikke meget tid til i dag, men bare lige et par replikker. Gud er ikke sådan en udvækst af menneskers nød, sådan et resultat af vores behov for trøst i nøden. Gud er Gud. Han er levende, og han er virkelig, og han er større end os, og han er uden for vores kontrol. Og han har overblikket. Og når han tier og tøver, så er det for at opøve vores tro til at leve med tålmodighed. Han vil lære os at vente for at hente hans velsignelse. Men den velsignelse, han har givet os, den er allerede stor. Selvom den ofte skjuler sig under noget småt, nemlig bare nogle krummer. Den største velsignelse, den har han allerede givet dig. Velsignelsen består i hans brød til os, hans offer for os, ham selv. Og brødet, krummerne, de knastørre krummer, som præsten prædiker, det er ordet, som vi hører. Men det er også det brød, vi spiser, når vi sammen om et øjeblik skal fejre nadver. Og når det er hans brød, så er en krumme nok. Amen. Og lad os bede. Barmhjertige himmelske far, vi drister os alligevel til at komme til dig i bøn. Ikke fordi vi har så meget tillid til vores egen retfærdighed, men fordi vi har tillid til din nåde. Vi ved godt, at vi end ikke er værdige til at modtage smulerne under dit bord. Men vi tror, at du er den Herre, som har stor behag i at vise os barmhjertighed. Derfor beder vi til dig. Vi beder om, at vi som kirke må blive bevaret hos dig. Led vores skridt og før os af evighedsvej. Herre, lad endnu flere tage imod din nåde og frelse. Vi beder for alle syge, anfægtede og ensomme. Alle, der oplever sorg og savn. Alle, der oplever sig omgivet af mørke og kulde. Vi beder om, at dit lys må bryde igennem i mørket. Til håb og fred og liv. Vi beder om forsoning mellem uvenner. For mennesker, som lider under den her lange isolation. Vi beder for alle, der forfølges på grund af troen på dig. Vi beder om, at du må gribe ind over for uretfærdighed, misbrug og vold. Vi beder for dronning Margrethe og hele det kongelige hus, og for vores regering og myndigheder. Giv dem visdom til at lede vores land, også i den aktuelle situation. Dig være ære i kirken og i Kristus Jesus, i alle slægtled, i evighedernes evighed. Amen.